In the mix of Electric Area. In the mix of Electric Area. Sirius XM. Start. Skyder, kommer. In the mix of Electric Area. In the mix of Electric Area. Sirius XM. Oh, sorry. Fremad, drenge! Der er en bag varevognen. Der rykker godt frem på venstre side. De er to. Okay, de kører op. En ud til venstre.
jeg gør det som en boss. Jeg gør det kun som en boss. Jeg gør det som en boss. Jeg gør det kun som en boss. Jeg er min egen chef, jeg er min egen herre. Ved du hvad det indebærer? Jeg gider kun at snakke med dig, hvis jeg inkasserer. Det er ikke bare for sjov, det er mit liv, jeg investerer. Hvad vil du med mig? Jeg er klar til at springe som raketter. Jeg er helt ud at svæve. Ved planeter kan du se mig, jeg er forbi dig, og det er flere kilometer. Når jeg ruller ind, gør jeg det som en. Og når jeg laver din kvinde, gør jeg det som en. Så når jeg laver hendes veninde, gør jeg det som en. Du ved, jeg laver mine penge som en motherfucking boss. Jeg gør det som en boss. Jeg gør det kun som en boss. Jeg gør det som en boss. Jeg gør det kun som en boss. Og hvis du ikke er en, er der ingen grund til at stå her og grine. Jeg arbejder for mig selv, er ikke nogens maskine. For det de når på en uge, det kan jeg nå på en time. Men der er stadig ikke nok timer i døgn. Jeg har ikke tid til at lukke øjne, så ligner jeg ham, der vil tænde. Det kommer på YouTube, det der.